er på Arch. Den der orange top, den matcher ikke lige vores vibe. Du har godt set model, så. Ja. Så nice. Godmorgen. Jeg er lige vågnet. Klokken er lidt i 7, og i dag tænker jeg, at jeg vil tage jer med rundt på min dag som aspirerende skuespiller. Jeg starter altid dagen med at skrive i min dagbog, som har været den her bog i 1,5 måned. Jeg skriver 3 sider hver eneste dag, men i går der færdiggjorde jeg den. Så nu skal vi starte på her. Så ja, jeg skriver for at få mine tanker ud. Altså de helt normale tanker. Jeg skriver sådan noget lort som nu er jeg vågen, jeg har ondt i maven, eller eller jeg skriver bare et eller andet. Det der lige kommer på mit hoved. 3 sider virker som rimelig meget, men når man bare kører sin tanke død, så er man sådan rimelig good to go. Og det gør jeg, fordi jeg læser The Artist Way, og det er en af de metoder, som hun bruger eneste dag. Så det er jeg gået med på, at jeg skal i 12 uger. Det er egentlig noget, jeg synes er virkelig, virkelig fedt, og jeg vil anbefale til mange, fordi at lige så snart jeg har skrevet alle mine sådan normale dagstanker ned, så er min kreative hjerne meget mere aktiv i løbet af dagen. Og den har ligesom varmet op til at tænke alt muligt fedt. Så helt klart en anbefaling. Så er jeg færdig med mine sider, og ja, nu skal jeg lige svare på nogle mails. Jeg tænker, at der er kommet nogle mails, både måske nogle afvisninger, og forhåbentlig måske ja. Man kan altid have lov at håbe. Og så vil jeg kigge på, om der er nogle jobs opslag oppe. Og det gør jeg typisk ved at kigge igennem de her 3 forskellige sider. Det første, jeg kigger på, det er Desk. Der plejer at være en del statistjobs. Det gør nice. Så kigger jeg på online casting, som har alt muligt forskelligt. Det kan være model, det kan være reklame, det kan være statistik, alt muligt. Og så kigger jeg på Facebook. Jeg er en del af en hel masse grupper, hvor jeg lige kigger igennem de her grupper. Jeg har dem linket inde på en side, så jeg bare lige hurtigt kan klikke igennem dem. Og ja, det er egentlig lidt min morgenrutine. Så er jeg færdig med at svare mails og lige kigge efter jobs, og der lå en afvisning, så det er et kæmpe win for mig, fordi en afvisning er tættere på en, ja, eller et ja, eller hvad man siger. Men normalt så vil jeg tage til yoga på det her tidspunkt, men i dag har jeg lidt travlt, så nu skal jeg lige have skrevet en lille tekst, eller forberedt et minuts et eller andet til en audition, jeg skal til i weekenden. Ja. Jeg er i gang med at gøre mig klar til, at jeg senere hen skal ud og være statist. Jeg skal lige have en ansigtsmaske i, og så skal jeg i bad, og så skal jeg finde noget tøj. Og det er 2010, eller hvad man siger, eller det er den stil, jeg ligesom skal ramme efter. Og en stor del af statistjobs er at vælge det rigtige tøj, fordi det er typisk det, som de går efter, når de er ude på shootsene. Så hvis man vil så tæt på, hvor der sker noget spændende, så skal man have noget tøj på, som de synes er fedt, at det er på skærmen. Og det er typisk noget, der ikke er super favorit, men heller ikke alt for sådan ikke favorit. Jeg har sendt et lille moodboard, og så kan jeg gå ud fra det. Okay, så her er mit look. Men det her, det tænker jeg, sådan bliver mit første look. Normalt, når man er ude på jobs og sådan noget, så er det rigtig godt at have
mange forskellige looks, og vi er blevet bedt om at have 2 forskellige looks med i hvert fald, fordi der skal være 2 forskellige dage. Og så skal vi også have lidt ekstra, så de kan sige, den der orange top, den matcher ikke lige vores vibe. Du ved, kan du lige tage din sorte top på, eller kan du lige tage din whatever top på. Så det er det mit første. Guys, det er Maja. Vi er på Art. Nu skal vi op og danse. Kom, Maja. What's on your plate? Forklar mig lige. Du må godt sige, du danser. Ja. Så nice. Vi har noget vegetarisk brændende kærlighed. Ej, var det vegetarisk? Du skulle også have taget det. Ja. Det er baby. Oh my god. Brændende kærlighed med noget svampe og et eller andet sovs. Sygt lækkert. Noget salat og noget mere salat og noget brød og noget burrata. Og jeg fik krabbesalat på min brød. Så er jeg kommet hjem efter en lang dag. Jeg ved ikke, hvor meget jeg lige fik filmet derinde. Det var ikke særlig meget, tror jeg. Men det var virkelig, virkelig sjovt. En af de rigtig gode filmdage, hvor jeg har været på helt vildt mange timer. Normalt så kan man godt få ret meget ventetid. Og det var der også mange, der gjorde. Men i dag fik jeg lov til at være rigtig meget på. Og det var helt vildt sjovt. Og så er jeg kommet hjem, og så lød der helt vildt mange e-mails og beskeder og sådan. Så dem har jeg også lige fået svaret på. Og sendt en enkelt self-tape afsted. Som sikkert er helt vildt dårlig, men man bliver simpelthen nødt til at få sendt nogen afsted. Så det blev også gjort her til aften. Og så håber jeg ellers, at det har været sjovt at følge med på en enkelt dag her. Ja, og I må have en dejlig aften. Nu går jeg i seng og sover. Godnat.